Hej, i dag vil jeg vise jer, hvordan man slår op til tunesisk hækling. Man skal have en hakkenål, som er en hæklenål, som er lige. Og man skal have garn. Jeg har også en almindelig hæklenål liggende, som er en større størrelse end hakkenålen. Fordi det er sådan, at når man slår op, så skal det være løst. Og det kan være lidt svært at gøre, og nemmere på en større hæklenål. Jeg starter med at lave en løbeknude, som jeg stikker hæklenålen ind i. Og så laver jeg en luftmaskerække. Og det antal luftmasker, man laver, er det antal masker, man skal bruge. Jeg vil lave 10 denne her omgang. Det var 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så tager jeg hæklenålen ud og sætter hakkenålen af. Og I kan se, at de er lidt løse. Når jeg hækler masker op, altså når man laver sin fremrække, sin grundrække i sin luftmaskerække, så drejer man luftmaskerækken en kvart omgang, og man hækler i de underliggende løkker. Dem der ligger, går lidt op i luften. Den løkke der sidder på nålen hører til den første maske, så der startes i anden løkke. Fra nålen. Jeg stikker nålen ind i masken, slår garnet om og trækker igennem. Nu sidder der to løkker på nålen. Jeg går ind i løkken, slår garnet om nålen og trækker igennem. Nu er der tre, og på den her måde fortsætter jeg på, til jeg i alt har 10 løkker på nålen. Nu er vi der. 9 og 10, og jeg tjekker lige efter. 2, 4, 6, 8, 10. Det var vores frem grundrække, og I kan se, at maskerne ligger pænt hernede. Nu skal vi hækle en tilbage grundrække, og det gør man ved at slå garn om nålen og trække igennem en løkke først, og herefter slår man op og trækker igennem to løkker resten af rækken tilbage. Og på den måde, så kommer alle maskerne af nålen igen, og man ender med at have en løkke tilbage. Så har man slået op, og man er klar til at hækle.